Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Jeg vil bare lige sige, at I må gerne sende mig nogle ting i postkassen. I må rigtig gerne sende mig sådan nogle her. Eller nogle huge, sådan nogle firkantede pets. Altså dem her, måske kender I det er de der med spørgsmålstegn. Det må I gerne sende. Og ja, det må jeg i hvert fald rigtig gerne. Og så har jeg også lige fået 15 pets mere i købt. Først når jeg kan komme ud, og hvis I sender mig dem, så bliver jeg altså rigtig glad. Og ja, det var bare lige noget jeg vil sige, som I gerne måtte gøre. Så ses vi da bare i næste video. Og så håber jeg bare, at I vil gøre det, og så vil jeg i hvert fald sætte kæmpe stor pris på det. Faktisk så håber jeg, når I lige har set den her video, så håber jeg lige bagefter, at I vil gå ind og gøre det sådan lige bagefter. Og når så kan jeg nemlig se det, så vil jeg så blive rigtig glad. Og så må du rigtig gerne være huge, eller spørgsmålstegn pets, eller ja. I må bare rigtig gerne sende mig noget. Det er lige meget, hvis I ikke har det. Men I må bare rigtig gerne sende mig noget. Så vil jeg i hvert fald bare blive rigtig glad, hvis jeg alligevel bare sendte mig et eller andet. Så vil jeg sige tak, fordi I så med i denne her video, og vi ses jo bare i næste video.